Hej og velkommen til den her lille tutorial på Apaka's sang En drøm om et menneske. Banger! Der var ikke noget på internettet, så jeg tænkte, at du havde nok brug for hjælp. Det havde jeg i hvert fald. Jeg må lige sætte mig ned og lære den. Hvis du skal spille den på guitar, så skal du, eller på den her måde, så skal du tune din guitar et helt step ned. Så det ikke er E standard tuning, men det er D standard tuning. Så skal du kunne 4 akkorder. Alle sammen heldigvis OK Basic. Du skal kunne F. Det er så C, den hedder, ikke F. C, dur. Så skal du kunne E-mol. Så skal du kunne F-dur. Og så skal du kunne E-mol. Okay, fedt. Sangen er heldigvis ret nice for en begynder. Der er ikke så meget at huske. Det kører i det samme, både i verset og omkvædet. Det vil sige, at den kører en bar i C, en bar i E-mol og 2 bar i F. Så kører den på tredje omgang, kører den A-mol. Og tilbage til C. Og det er jo i verset og i omkvædet. Det lyder nogenlunde sådan her. Skift til A-mol. Tilbage til C. Kan du trække den lidt her. Okay. Det er det. Så til hvis du har brug for hjælp til noget andet, så skriv en kommentar og like min video. Jeg er ny til det her YouTube noget.